Petersen. Og så ligger de store folk igen bag os i feltet. Ja, det glemmer det. Overligger Jonas Vind på tværs. Og scoring for Klods hold. Og Farman er glad på Sønderjyskes vegne. Ja, det kan jeg da godt forstå. For sikke en start, Jonas Vind han har fået. Victor Fischer. Cutter ind og lægger den også ind til. Yes. Santander og også Jonas Vind. Igen bliver der altså småspillet imod, eller igennem Horsens forsvaret. Det er Jonas Vind, der denne gang i hvert fald ikke skal være far, for der er tvivl om at vinde. Skov, en gal vej rundt om Jung. Højre fodsvind ligger. Det er Jonas Vind! Indskifter en Jonas Vind, som har været væk så længe med skader. Kommer ind og sparker prompte til det her indlæg fra Robert Skov. Du har været inde på, at Robert Skov har spillet sig mere og mere ind i, ja, både sin karriere, men også i kampen her. Ikke noget spark. Bøjlesen, de er meget tæt på Horsensmålet lige nu. Og der er Jonas Vind. Oj! Sikke brag fra Jonas Vind. Og så er det lige meget, hvor den sidder i målet, når man sparker så hårdt. Det var rigtig fint at afslutte. Ja, den er annonceret, den kommer der. Og så har vi en 5-1-scoring. Hvor er det godt. Og Jonas Vind for anden gang i dag. Det er lump, der ikke ser løbet. Kommer han med, Peter Ankersen. Ind mod Darwin Døj, også Vind. Vind med afslutningen, og så sidder den der for Jonas Vind. 1-0 til FC København. Det er flot angreb, og så kom variationen også. Det, det er godt, at de har haft den her store chance, FC København. Jesper Rask kommer ud. Han får ikke snakket ordentligt, og det giver en gratis mulighed der. De lyttede ikke til deres målmand. Det skulle de have gjort i Hobro, og dermed så er ballet lukket af overbevist om Jonas Vind. Hjørnesparket her. Den ligger bærst i feltet, og den går i mål. 3-2 til FC København. Jonas Vind, som er kommet ind, har gjort en god figur, bringer FC København på sejrskurs. Så er det en Jempe, som ikke... Nu er han... Der er noget at lære, men det er muligt. Fischer rundt om Alexander Munksgaard. Der står Jonas Vind, og sådan en tæmning glipper ikke for unge Vind, som laver sit Superliga-mål nummer 10 i karrieren. Super set af Victor Fischer, der nu har lagt op til begge scoringer. Ja, men det er blændende oplæg, det er en ting, men driblingen han laver herude, den lille tunnel han får sat ude på siden. Døj bliver senesat. Vind får den med, redning, Vind på opfølgingen. FC København tager en sen føring. Jonas Vind sparker den ind med 10 minutter igen. Bladet af Pieter Sotirio. Fischer kan udfordre på Gertsen. Fischer en aflevering over mod Vind. Jonas Vind, god mulighed. Og så er FC København på 1-0. 20 sekunder ind i anden halvleg. Victor Fischer, Jonas Vind, 1-0 til hjemmeholdet. Pabiel, god bold til Bartolets. Bartolets her, får det ikke forbi Thomas Mikkelsen. Lever for Jonas Vind. Får den lagt i mål, Jonas Vind, dobbelt målskytte. Sikke en uge, han er gang i. Og så var faren ikke drevet over for Vind. Han var der, og han blæser bolden i mål. 2-0 på to mål af FC Københavns unge stjerneskud. Det skal han! FC København reducerer til 2-3. For den her kamp bliver bare ved med at give. Bengtsson igen ind og skruet. Og den der, den sætter Jonas Vind ind ved forreste stolpe. Han er forholdsvis umarkeret. Og det ser ret nemt ud fra den der korte afstand for ham at komme op. Bruge sin højde og sin fysik fint til at komme op og gøre plads til sig selv. Og hætte den ind. Stor jubel blandt fansene selvfølgelig og blandt spillerne. Scoring med en
God hjørnesparksbold her. Det kan godt! Så er der scoret igen! Fantastiske minutter for FC København at stå i Solbakken. Jonas Vind. Og så det her knivskarpe hjørne. Polske U21-landshold med Fagali rigtig genbrudet. Her så en god mulighed, og den der bliver sat i kassen. Jonas Vind. Vilcek sætter det op. Ja, jeg tror, han tager med hænder. Vilcek, de brokker sig helt vildt. Piast spiller derinde. Jeg tror, han tager den med hånden. Vilcek. Det får vi at se. Darami Ankersen kommer halsende, måske for at hjælpe ham. Med til at forvirre begreberne lidt her. Det er godt lavet, og det er 2-1. Jonas Vind på et meget fornemt oplæg fra Darami. Og det er en første halvleg, vi må sige, vi indtil videre er blevet. Der er et begrænset tilløb til bolden. Og sikkert bringer FC København foran for tredje gang i den her kamp. Bombesikker afslutning fra Jonas Vind. Og FC København skal altså endnu med 23 på ryggen her. Det er frækt. Og vi kender ham for det der. Det er jo en special. Ja, nu er det blevet det i hvert fald. Han gjorde det mod Røde Stjerne i sin tid i en kvalkamp. En ægte Panenka. Meget, meget vigtig. Og det er overfra Sanka. Jonas Vind, og det er en stor mulighed. Jonas Vind hætter den ind. Rimelig fri, men det er godt sparket af Victor Fischer, og det er utrolig sikkert hættet ind af Jonas Vind. 1-0 til FC København, og det kommer efter en periode, hvor de har tiltvunget sig mere og mere spillerovertag, og nu kommer chancen. Med indlægget, der kommer Vind op, og så prøver han. Ja, den bliver rettet af. Bøjlesen, der skyder derudefra og rammer den Vind, så er det vel ham, der skal. Til nummer 23 for FC København, og banker den ind. 2-1 til hjemmeholdet her. Er nøgletallet også for en Jonas Vind, der gør det sikkert her. Sikret de 3 point. Godt sparket ind igen. Sparke her. Jonas Vind går til bolden og sætter den. Den ender altså 3-3 på kampens sidste spark. Stage ind i boksen igen. Mulighed her og ind den til. FC København, Jonas Vind. Fuldstændig fri. Med nummer 23, Jonas Vind. Juleskål. Dyb inderen ind. Skåret sikkert. Se. 3-0. Jonas Vind. Scorer, men han er derude, Sami, men han lægger den i kassen. Men det skal ikke tage noget fra ham, at han har scoret på 8. Til bolden her. Og sætter den ind. 3-2. Jonas Vind. Der bliver godt nok trukket. Ja, det gør der. I begge retninger der. Det er godt sparket ind i hvert fald. Hjørnesparket. Det glimmer der, og så 1-0. Scoring. Det er et rigtig, rigtig godt sparket hjørnespark. Er de sprunget med ham, og det betyder, at han kan. Skiftninger blandt andet to angreb af Vilcek og Højlund. Hvad er det et signal om? Jamen, det er jo et skridt. Ja! Det er et godt mål. Det er et stærkt mål. Det er godt løbet ind også, Jonas Vind. Og så ind til Jonas Vind, ikke offside, Jonas Vind, og så 2-0. Fremragende angreb fra Pep Biel til Vind. Og så er så sikkert ind i kassen for Jonas Vind. Og hvis det får lov til at stå, så tror jeg, det var det på Sønderjylland. Den er god, den her, fra Pep Biel. Og det er Jonas Vind, der kommer på den. Og det er også lige, hvad man har brug for, når spillet ikke helt kører. Det bliver et dobbelt målscorer. Ej, det er stensikkert.
sætter den modsat. Krovan af Jonas Vind. Krovan sparker til stolpen. Tidligt over til Jonas Vind. Jonas Vind med muligheden. Det er god træk af Jonas Vind. Øj, hvor er det smukt. Og så får han styr på den måltakke. FCK-angriberen. En super detalje af Jonas Vind. 2-1 og reducering. Ja, først skal han pille den ned, den aflevering, der kommer jo. Nemlig. Og så denne her. Følte afleveringen ind. Vind mod Grønnebust. Og den er sat ind. Han fejler ikke noget som helst, den afslutning fra Jonas Vind. Så hamrer han. Arlsson, slalomtur. Og det er Jonas Vind, og det er et meget kendt spark, det her af Jonas Vind. Der sigter, der retter indersiden til, og rammer lederet på det helt rigtige tidspunkt. Og så yderligt, at Adrian Krovan.